Hej, her i dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man forbinder en datalogger til vores ShinePhone app. Vi har lavet en bruger, vi har lavet en plant, og når vi har gjort det, så skal vi have koblet vores datalogger op til den her. Vi går ind under plant, som I kan se her. I hvert fald hvis der er lys på skærmen. Se, der står plant hernede, den trykker vi på, og så går vi heroppe i plusset heroppe i hjørnet, trykker plus og add datalogger. Når vi har gjort det, så skal vi scanne QR-koden over på selve nøglen herovre. Den var lige her. Og så trykker vi på confirm. Der er to forskellige, man kan vælge mellem her, og der skal vi vælge den, der hedder hotspot mode. Sådan. Så siger den, at vi skal trykke ned i bunden herovre. Det gør vi lige. Sådan. Så kom den. Det var fordi jeg havde den tændt i forvejen. Den skal lyse blåt herovre i displayet. Så trykker vi på next step. Og når vi har gjort det, så trykker vi på go to set. Så her i selve internetdelene her, som den kommer frem med, der finder vi den så herinde under den, der hedder XGD. Trykker på den, taster koden ind her, og koden hedder 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, og trykker til slut. Så går der lige et øjeblik, så siger den, at den kontrollerer internetkvaliteten. Og om et øjeblik kommer der hen og siger, at der ikke er noget internet. Så vil du forbinde den her gang? Ja, det vil jeg gerne. Når den har gjort det, så trykker vi hernede i bunden. Så trykker vi hernede i bunden på den, der hedder pil tilbage. Og så siger den her, nu har vi forbundet til den, nu går vi til next step. Når du har gjort det, så skal vi ind her og have fundet det internet, vi vil gerne koble den op på. Og der er det den, jeg har lavet her, der hedder FatDeco, vi skal ind og have fat i. Sådan. Passwordet, den taster vi så ind her. Husk i øvrigt, at navnet her, det må ikke indeholde specialtegn, og det må den heller ikke her. Jeg taster den lige ind her nedenunder her. Og når vi har tastet koden ind, så trykker vi på den, der hedder konfigurere. Og så kobler den egentlig op til selve internetdelen. Og der går altid lige lidt. Husk, som jeg lige har sagt der, at navnet på jeres internet, det må ikke indeholde specialtegn. Koden til jeres internet må heller ikke indeholde specialtegn af nogen art overhovedet. Kun tal, kun bogstaver. Og æ, ø og å, det er jo også specialtegn. Nå, men der går altså lige lidt. Vi skal lige ud til Kina, eller hvem der nu hoster selve serveren. Og når du kan se her, at den har fået forbindelse. Nu nåede den helt ud her. Og så returner vi til Power Station her til sidst, og så er vi oppe at køre. Så simpelt var det faktisk.